Jeg har taget et par ord med, som jeg kalder for 5G, verdenshistorien, du ikke får fortalt. Den går nogenlunde sådan her. Kære medmenneske, kære medborger i Odense, kære dig, som træsker afsted med din barnevogn et sted i gaderne, lige nu og her forbi os. Dig, som er ung, du som er gammel, dig, som er far, dig, som er mor, og kære dig, som kunne tænke dig en dag at blive en far eller en mor. Kære hvem som helst, der går på de her gader med et hjerteslag og med et ønske om at få et rimeligt liv af en nogenlunde normal længde. Kære dig, som stadig elsker naturen, dyrene og planterne og hele verdens skønhed i det hele taget. Med andre ord, kære menneske, hvem end du er og hvor end du er. Jer, der går herover og lader, som I ikke kan høre mig. Den her tale er til dig. Så stop op og lyt, for de oplysninger, du får af de andre talere i dag, såvel som af mig i den her tale, er de vigtigste oplysninger, du kommer til at modtage i mange, mange år. Og jeg lover dig, du kommer ikke til at få dem derhjemme, ved hverken tv, radio eller fjernsyn, af grunden, som jeg vil belyse for dig lige om lidt. Derfor er vi kommet ud på gaden i dag for at fortælle dig om de her helt afgørende oplysninger face to face. Mit navn er som nævnt Dan Johansson. Jeg er kant med i medievidenskab, og jeg specialiserer mig under min uddannelse i mediernes lejlighedsvise brug af propaganda og massemanipulation. Jeg vil i dag fortælle dig en historie om propaganda, fortielser, inhabilitet og om Danmarks og verdenshistoriens største åbne forsøg, der lige nu er ved at blive udført på hele Danmarks befolkning, inklusive dig, som står og lytter til disse ord lige nu. Jeg har kaldt historien for 5G, verdenshistorien, du ikke får fortalt. Den historie tager for alvor sin begyndelse tilbage i år 2016. Den daværende formand for den amerikanske teleregulationsenhed FCC, Tom Wheeler, holder den 20. juni 2016 en tale for The National Press Club i Washington, D.C. Talen, der hed The Future of Wireless, A Vision for U.S. Leadership in a 5G World, viser sig at være startskuddet for det førnævnte historiske forsøg med menneskeheden, samt dyre- og planteriget, som i disse år udrulles overalt omkring os, både her i Odense, i Danmark og i resten af verden. Udover at hylde 5G-teknologiens tekniske fordele, tegner Tom Wheeler og dermed de amerikanske telemyndigheder i sin tale samtidig et krystalklart billede af, hvordan alle verdens regeringer, mainstream-medier og ikke mindst teleindustrien selv har besluttet sig for at gribe hele udrulningen af det hidtil største og mest omfangsrige teknologi- og bestrålingsprojekt, vi nogensinde har set i menneskehedens historie, an. Blandt andet siger Tom Wheeler i sin tale direkte at unlike some countries, we do not believe we should spend the next couple of years studying what 5G should be, how it should operate, and how to allocate spectrum based on those assumptions. Med andre ord, vi er som teleregulationsenhed fløjtende ligeglade med undersøgelser af, hvordan 5G-strålingen påvirker mennesker, dyr og natur i det hele taget. Få linjer længere nede i sin tale siger han at we won't wait for the standards to be first developed in the sometimes arduous standard setting process or in a government-led activity. Instead, we will make ample spectrum available and then rely on a private sector-led process for producing technical standards best suited for those frequencies and use cases. På dansk betyder det, at FCC simpelthen nægter at vente på nogen som helst konkrete standarder fra myndighederne. I stedet vil man udelukkende stole på, at teleindustrien selv er bedst til at styre udrulningsprocessen. Grunden til, at man ønsker til at sidesætte vores allesammens trivsel, helbred, liv, dyrerige og natur, kommer Wheeler også ind på i talen, når han siger at I'm confident these actions will lead to a cornucopia of unanticipated innovative uses and generate tens of billions of dollars and economic activity. Milliarder og atter
milliarder af dollars til den i forvejen gigantiske teleindustri. Det er selve essensen af forklaringen ifølge formanden af verdens største teleregulationsmyndighed selv. Og ja, Tom Wheeler levede selv som lobbyist for teleindustrien, før han blev formand for selve den myndighed, som skulle regulere teleindustriens aktiviteter. Siden da er det gået uhyre stærkt med udrulningen over alt i verden, inklusive her i Danmark, og hele den arrogante og totale tilsidesættelse af folkelig oplysning og debat om EMF-strålingens skadesvirkninger på mennesker, dyr og natur samt på hele jordkloden til fordel for profithensyn til teleindustrien selv, har siden gennemstrømmet alle de aktiviteter, vi har set i Danmark og i resten af verden. Stort set ingen danskere ved noget som helst om, at vi overhovedet får 5G sat op overalt omkring os lige nu og her, helt konkret og absolut overalt, også på tagene. Prøv at lægge mærke til jer, der går på gaden rundt omkring, at der begynder at komme sådan nogle aflange grå dimser op rundt omkring på tagene. Det er 4G-master og det er 5G-master, der bliver sat op i kæmpe tal overalt jer omkring jer lige nu. Men det, jeg sagde før, de fleste ved ikke, det foregår, og hvad der foregår. Hvis det er dig, som lytter her i baggrunden, og jeg taler især til jer, der er endnu længere væk, men hører mig lidt alligevel. Vidste du for eksempel, at den danske regering den 18. februar sidste år offentliggør et kolossalt ambitiøs 5G-handlingsplan for Danmark? Eller vidste du, at der i handlingsplanen på side 12 står, at man overalt i de danske byer vil opsætte small cells, det er små EMF-strålingsenheder, på egnet offentlig fysisk infrastruktur, herunder bygninger, lygtepæle, buslæskure osv. Og at der kun med få undtagelser ikke kræves forudgående individuelle byplanlægningstilladelser eller lignende tilladelser fra myndighederne. Med andre ord, selskaberne skal ikke i Danmark søge om tilladelse. Man kan plastre antenner og skidt og møg op, nøjagtigt hvor man vil. Det står direkte i regeringens egen plan. Vidste du derudover, at TDC har planlagt at opsætte mindst 4.000 nye 5G-master, mange af dem 42 meter høje, overalt i vores land? Vidste du, at amerikanske SpaceX, som ejes af Elon Musk, I ved ham, der laver Tesla-bilerne, sammen med en række andre luftfartsselskaber, har fået tilladelse til at opsende 20.000 5G-satellitter? Og i oktober sidste år ansøgte FCC om tilladelse til opsendelse af yderligere 30.000 5G-satellitter. Og at samtlige af disse i alt 50.000 satellitter, som til sammen kaldes for Starlink, kommer til at bestråle hele kloden med fokuserede millimeterbølger, skråstreg i EMF-stråling, døgnet rundt. Der er ingen off-knap. Og hvis du og vi til sammenligning kun har 4.987 satellitter omkring os lige nu, det vil vi har alt i alt, inklusive geologiske og meteorologiske satellitter. Men hvem vil sætte 50.000 op? Og det er allerede blevet nævnt i øvrigt, at de kommer til at hænge så lavt, så vi kommer til at se dem i lange kæder på himlen om aftenen. Og der er ikke noget konspiratorisk i det. Det kan man læse, det er astronomer, der har beskrevet det helt grundigt. Og der er allerede taget billeder af de første 60. Man kan nemlig filme dem og se dem nemt med blotte øje visse steder. Eller vidste du, at en dansk advokat ved navn Christian F. Jensen den 4. maj sidste år ved en 5G-konference på Christiansborg fremlagde et juridisk responsum om at 5G er i strid med menneskerettighedskonventionen, med FN's børnekonvention, med Bern- og Bonn-konventionerne. Og hvis du er landsindsamling mod 5G, lige nu samler ind til en retssag imod staten for lovovertrædelser, dem jeg lige nævnte. Eller vidste du, at sammen med 5G er der planlagt et kæmpe teknologisk kvantespring for os alle sammen, der hedder Internet of Things? Og Internet of Things går ud på at chippe alting gennem såkaldte smart produkter. Fra babytøj, bleer, mælkekartoner til skraldespanden og skylleblokken, du har i dit toilet. Sådan, at man kan registrere alt, hvad du foretager dig. Fra når du skyller ud i dit toilet, til du løber tør for mælk, og til hvordan din babys grød, søvn og adfærdsmønstre er. Alt skal registreres gennem Internet of Things. Altid og døgnet rundt. Alt. Og vidste du, at man alene per 2020 forventer mindst 26 milliarder af disse smart-enheder, ud over telefoner og PC'er? Og hver eneste af disse 26 milliarder enheder også pumper EMF-stråling ud? Og det er tal jævnført statistika, der kom, og masser af kendte teknologimagasiner.
forventes at stige med mange milliarder enheder yderligere hvert år fremover. Så 5G-handlingsplan for Danmark. Small cells opsat overalt i byområderne. 4.000 nye 5G-master oven i alle de 3G- og 4G-master, der allerede er opsat, og som ikke pilles ned, men fortsætter med også at pumpe EMF-stråling ud. 50.000 nye 5G-satellitter, der alle skal pumpe EMF-stråling direkte ned på kloden døgnet rundt, og som lægger sig som lange synlige lænker hen over himlen, samt mindst 26 milliarder smartenheder på globalt niveau, ud over mobiltelefoner og PC-stråling, alene per 2020. Det er sindssygt. Prøv bare lige at tænke et kort øjeblik over, hvor massivt den akkumulerede, det vil sige den totale stråling, vi alle kommer til at blive udsat for, den vil blive. Og tænk så lidt over alt, hvad du lige har hørt i den her tale. Og så ved du om, hvorfor der her er tale om verdenshistorie, som du aldrig har hørt om før. Til sidst vil det være ekstremt rimeligt, hvis du står tilbage med et fundamentalt spørgsmål i form af ordene. Men hvor er medierne? Hvor er politikerne? Hvorfor har vi ikke hørt om alt det her før? Der allerede har taget en del af din tid, vil jeg i dag blot svare dig så kort som det er muligt, og kort oprids forklaringen på de tavse medier over nogle få punkter. Punkt 1. I den meget sparsomme mediedækning, der er af den verdenshistoriske 5G-udrulning her i Danmark, er det sådan, at de danske medier stort set udelukkende bruger de samme tre eksperter til at udtale sig omkring alt, hvad der handler om 5G og EMF-stråling i forhold til sundhedsspørgsmålet. De tre eksperter hedder henholdsvis Gert Frølund, Lars Dittmann og Christoffer Johansen. Det er dem, du læser om, hver gang du åbner en af de få 5G-artikler, så er det en af de tre, der er med, eller alle tre. Og de har alle tre én ting til fælles, og det er, at de alle tre enten lever af at forske for, eller på anden vis har modtaget penge af teleindustrien. Da alle tre medieeksperter er syltet ind i penge for teleindustrien, er de således per definition det, man kalder for inhabile. Det vil sige, de kan ikke udtale sig neutralt om teleindustrien, da de selv er en del af teleindustrien. Det er selve definitionen af inhabil. I praksis svarer de danske mediers dækning af sagen således til, at man for eksempel tog tre eksperter, som er købt og betalt af tobaksindustrien, og så bruger disse tre købte eksperter til at frikende tobaksrygning for skadesvirkninger. Det er jo helt hul i hovedet. Men det er det, der foregår. Det sidste side nu var muligt. Hertil har vi så en smule helt ukritisk 5G-dækning fra Danmarks Radio. Men Danmarks Radio er jævnfør regeringens udrulningsplan side 14 selv partnere i forhold til at teste 5G-teknologien i Danmark. Det betyder, at al dækning, du ser fra Danmarks Radio, ligeledes er og bliver inhabil. De har økonomiske interesser i det, de dækker. Okay. Men så må Energiministeriet eller Sundhedsministeriet vel sige eller gøre noget snart, ikke? Nej. For Energiministeriet og Sundhedsministeriet lænder sig op af blot én dansk ekspert. Og ja, den ekspert hedder igen Christoffer Johansen. Ham jeg nævnte lige før. En af de tre musketerer. Det vil sige, at det er den selv samme inhabile forsker, betaler teleindustrien, som medierne også bruger. Som Energiministeriet og Sundhedsministeriet lænder sig op af. Men så har vi jo heldigvis til sidst IGNIRP. Dem, som fastsætter grænseværdierne, ikke? Jo, det er der. Men IGNIRP er en privat organisation. Og den er under løbende kritik for at være ekstremt lukket. Og for også at være fyldt med personer, som er eller har været tilknyttet til... Ja. Så, opsummerende bare roligt, vi er virkelig nået mod slutningen. Så grunden til, at du intet har hørt i medierne eller fra politikerne, på trods af hundredvis af industriuafhængige forskningsstudier viser omfattende skader ved EMF-strålingen, og på trods af appeller underskrevet af mere end 240 anerkendte uafhængige forskere og læger fra 40 forskellige lande, samt over 100.000 borgere. Grunden til, at du intet har hørt om den verdenshistorie, der lige nu udfolder sig på hustagene i Odense, og gennem 42 meter høje master, og snart tonsvis af satellitter og smartenheder overalt, er helt
helt enkelt. Teleindustrien har simpelthen formået at besætte alle systemets vigtigste poster, alle alarmsystemerne, med inhabile eksperter, skråstreg forskere, som hver og en er købt og betalt af teleindustrien selv. Derfor har du indtil i dag aldrig fået fortalt den vigtigste verdenshistorie i vores tid. Jeg håber, at du vil gøre alt i din magt for at mange, mange flere omkring dig fra i dag af, også få adgang til de samme oplysninger, som du har fået her i dag. Tak, fordi du lyttede, og tak til dig, som i dit indre nu er parat til at hjælpe med at orientere dine venner, bekendte, kollegaer og medmennesker i det hele taget om verdenshistoriens største åbne laboratorieforsøg, som er udrulningen af 5G i Danmark. Tak. Tak til Dan Johannesson.